til vores lille case om Svanborg over til vindmølle. Selve problemet ligger i, at når mandskabet skal fra båden over til selve platformen under høj bølgegang. Vores forslag er simpelthen, at du kommer med båden her, sejler hen til den her specialformede platform her med en gummibro med gelænder, er der mulighed for, og den er også justerbar via fjernbetjening. Selve platformen er justerbar i forhold til bølgehøjden og bølgegang og vindretning, og så går mandskabet faktisk direkte over. Det højner sikkerheden, og det giver en hurtig transfertid, en hurtig overførsel af personer, mandskabet over til og fra selve vindmøllen. Og de her to ude på siden, som sejler ind i, de skygger indtaget sådan lidt for det bølgegang, som der kunne være, sådan, så der er så mindst som muligt derinde, hvor at selve overgangen skal ske. Det passer med, at båden den passer ind i, og så har du gangbroen, sådan så mandskabet kan. Og den her kan styres med fjernbetjening for båden, sådan så man har den i en rigtig position i forhold til vinden. Og det samme gælder, når det skal af igen. Hurtig overgang og afsted. Også under højt bølgegang. Yes. Det var det.